Nu har jeg gået inderkredsen rundt næsten. Jeg ser her i den anden ende af indhegningen og kigger ud over en smuk hede, som nogle får jo så skulle pleje. Der er bare ingen får her. Og det er ikke den samme indhegning, som jeg startede ved. Fordi det hele startede jo med for at lige opsummere, at den 4. om aftenen blev jeg kontaktet af et medlem fra gruppen. Vi kæmper aktivt for ulve. Der sagde, nu skal vi være fandme til lige at få gang i den og ud og undersøge nogle ting. Og så er der jo ikke andet at gøre end at sige, jamen, så gør jeg det. Hun er vestjysk, og der gør man jo bare, hvad der bliver sagt. Så jeg tog bilen og kørte ud til Store Ålam og mødte hyrden. Og så jeg godt ville have at vide, hvor den fold lå, hvor der havde været hærværk. Og han var sød og rar, og det ville han godt fortælle, og han tog en kasse frem og tegnede ruten og fortalte, hvor hullet var. Og det hele var jo bare fint nok, så jeg kørte derud og fandt det med lidt hjælp fra GPS'en og folden i første hug. Og gik op langs for at lige at kigge efter det her hul. Jeg så nu ikke noget hul, men da der var 5 eller 6 får inde i indhegningen, så tænkte jeg, men det er jo klart, han har jo lukket hul, for de skal jo ikke rende ud, eller hvad man nu lige kan forestille sig. Så møder jeg en fyr, der hedder Tom, der bor i Skive, og han fortæller så, at det er Jørgen Blasevits fold. Og så er jeg jo helt rolig med det, og så tænker jeg, jamen så har jeg jo fundet det rigtige sted. Får en god snak med Tom, og så inspicerer jeg noget af hegnet, og dagen efter kører jeg op og inspicerer hele hegnet og finder store skader med vælte, altså råvildt, som jeg også havde set springe over, havde væltet, og det så bestemt ikke ud, som det lige var sket. Det var i hvert fald ikke der, de var hoppet over, da jeg så det. Så der var en stor skade. Og der var 5 får i indhegningen. Men det er jo et gerningssted, tænkte jeg, så det ville jeg ikke blande mig i. Jeg ville bare registrere, hvad jeg kunne. Så blev jeg så kontaktet af Thomas Bostal, og han siger, at om jeg nu er sikker på, om jeg nu også går i den rigtige indhegning, fordi så vidt han ved, så er der slet ingen får i indhegningen. Og så tænker jeg, hvad fanden sker der lige her? Så henviser han så til den her fold, og med et luftkort og et eller andet, så med lidt hjælp fra sund logik fandt jeg herud, rimelig let, og det her faktisk forfolden området. Og der har jeg så gået rundt og kigget, og gået også og spekuleret meget over, hvorfor jeg blev henvist til en fold, der var helt forkert, af den samme mand, som også har med den her fold at gøre. Det kan jeg godt undre mig lidt over. Men i hvert fald, nu er jeg her og har gået rundt og har fundet hullet. Det kan ses på optagelserne. Og en gevaldig masse fejl på hegnet. Altså, dels er der steder, hvor at dyr kan komme under, og mange steder er der overgroet undertråd, det vil sige den nederste tråd på hegnet, der skal føre strømmen, kan ikke føre strømmen. Har vi lige en rovfugl derovre? Ja. Fordi at når der er plantet, eller plantevæksten ligger ind over, så falder styrken jo hurtigere og hurtigere, jo længere hegnet er med vækster, er der ikke noget. Og den øverste tråd, den er flere steder faldt ned og ligger ned og rører under hegnet. Og det afleder jo også strøm, så i virkeligheden så er der slet ingen strøm på. Og jeg har heller ikke set selve strømrelæet, der skal lave strømmen. Så det, at det skulle være et vildsikker hegn, kan det godt ligne, men det er det ikke. Altså det virker ikke. Så der er ikke noget at sige til, at der har været ulveangreb hos Jørgen Blasevits så mange gange, hvis det er, hvad der er normen. Fordi at alle andre, så dem jeg har set i hvert fald, har ulvesikker hegn, det er i orden. Altså der er overtråd og undertråd og mellemtråd og alt det, der skal være.
Og det er også grund til, at der ikke har været ulveangreb i rigtig lang tid. Fordi der skal være en mulighed for at komme ind, for ulven overhovedet gider at bruge tid på det, fordi der er jo ikke mangel på vildt herude. Altså det er jo over det hele. Som Tom også sagde, at ulven behøver bare at lukke munden op, så er de der. Altså der er mere end rigeligt vildt. Så et eller andet begynder sådan at virke besynderligt, som jeg også nævner op ved hullet. Det er stort nok til, at en ulv kan komme ind, men for lille til, at et får vil løbe ud. Fordi havde det nu været en, der var imod Jørgen Blasewicz, så vil han ikke bare lave et lille hul, men simpelthen klippe en stor del af hegnet af, så foran de kunne stikke af. Altså det kunne jeg forestille mig. Men det her, det er et lille hul på 75 x 80 cm. Stor nok til, at ulven kan komme ind, men for lille til, at et får kan finde ud af at komme den vej ud. Hvorfor det meget virker som om, at det er simpelthen lagt an på, at en ulv skal komme derind. Og som jeg også bemærker i den anden optagelse, så er det hul lavet, hvor at man typisk ikke lige går forbi stierne. De drejer enten i den ene retning eller den anden retning, så man kan godt gå langs hegn, men de færreste gør det, og dem, der gør det, hvis ikke at de ser efter huller i hegnet, så ser man det faktisk ikke. Det er også det, jeg nævner i den optagelse. At jeg havde set hul, da jeg gik derud af, og ville filme det, når jeg kom tilbage. Og jeg kunne sgu ikke finde det, jeg gik frem og tilbage 3-4 gange, før jeg tænkte, nå, der er det. Og det er fordi, når man går og kigger hegn, så holder hjernen op med at tænke over hegnet, og så begynder hjernen sådan ligesom at fundere over andre ting, så man går tit forbi uden at se det. Og dem, der ikke ved noget, om der skulle være et hul, vil typisk overhovedet ikke opdage det. Så lusket er det, og der er jo ikke vildkamera lige der, så der er virkelig taget højde for, at det skulle være et sted, hvor at det kunne stå i fred. Så det virker meget mystisk alt sammen, og virker også meget planlagt, fordi hvis man nu forestiller sig den anden indhegning, hvor man har hegn, det er væltet af kronvildet, og der kommer et angreb på de der 5 får, der er lokkemad for en ulv, og så ser jeg avisoverskrifterne bagefter. Eller bare følge det, der sker i Folketinget lige nu, hvor Søren Espersen, han er ikke særlig begavet, og har aldrig nogensinde været det. Nu banker det hele op, og politikerne, de begynder at drøfte, ja, men det er også, og det er forfærdeligt. Og det hele kan jo være byggende på planlægning af, at det skal være sådan. Så nu vender sagen lige pludselig på en helt anden måde. Nu er tilliden væk til noget som helst af det, der sker. Fordi det kan være med et helt andet sigte, at der har været så mange ulveangreb lige netop på Jørgen Blasewicz for. Så langt, så godt. Det jeg mangler at finde ud af, det er, om sagen overhovedet er blevet anmeldt. Det er der en, der mener, har set i en nyhedsoversigt, men om den rent faktisk er det, fordi det vil man jo logisk tænke, det gør man. Om den så er det, ved jeg ikke. For jeg har ikke haft tid til at se aviser igennem og følge sagen, for jeg stormer jo rundt herude. Så langt, så godt. Hej hej.